Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video på Moody & Truckers kanal. Den her video, den er en lille smule anderledes end de videoer, vi plejer at lægge ud. Og det er fordi Moody har noget på hjerte. Den her video, den går nemlig ud til alle jer, der har skrevet beskeder til mig og min familie. Beskeder vedrørende videohilsner, autografer, skoleprojekter, spørgsmål. Alle mulige beskeder, som vi modtager, det er det, den her video handler om. Jeg vil virkelig gerne slå fast, at vi er super glade for alle de beskeder, vi modtager på Instagram, på Facebook, på mail, på alle sociale medier. Derfor laver jeg den her video, fordi jeg er en lille bitte smule nervøs for, at der er nogen, der sidder derude og tænker, hold da op, hvor er familien Mønster bare nogle snobber, og hvorfor svarer de ikke på min besked? Det er da virkelig ikke i orden. Det vil jeg gerne forklare jer i den her video. Hvorfor du derude sidder måske og ikke har hørt fra os. Jeg har faktisk personligt selv engang prøvet at skrive til en kendt vedrørende en hilsen. Det var faktisk til Morten. Men jeg hørte aldrig fra personen. Og jeg kan godt huske følelsen dengang, hvor jeg sad og tænkte, ah, kunne man da ikke bare lige svare? Det var da det mindste, man kunne gøre. Jeg har nu indset, at den person garanteret havde fået vildt mange beskeder. Derfor var det jo egentlig helt i orden, at han ikke svarede mig. Jeg er faktisk helt sikker på, at jeg svarer på hele min families vegne, når jeg siger, at vi har mega dårlig samvittighed over, at vi måske ikke lige får sendt den der videohilsen til den lille pige, som bare brændende ønsker sig en hilsen i fødselsdagsgave. Men vi får bare rigtig, rigtig mange beskeder fra både børn og forældre, der ønsker sig en hilsen eller har et spørgsmål. Og det er umuligt at svare på alle sammen. Det er faktisk umuligt at få læst alle sammen hver dag. Det giver bare os dårlig samvittighed. Nogle gange inden jeg skal sove, så ligger jeg og lige kigger nogle beskeder igennem på min telefon. Og der falder jeg jo også over jeres beskeder. Nu skal I lige prøve at se, hvor mange beskeder jeg faktisk har fået inden for de sidste 2 dage på min Instagram. Der er en besked fra en efterskole, der samler ind til Knæk Cancer. Og altså lige nu er jeg bare mere glad for, at jeg lige ser den besked, fordi de beder mig om at dele en video, og selvfølgelig vil jeg gerne dele sådan en video. Det er ikke sikkert, at jeg lige havde set den, og hvis jeg ikke havde set den, ja, så havde jeg ikke delt den. Og så havde de her fra 9. klasse siddet og tænkt, hvor er hun altså også bare snobbet hende Moody. Vi får rigtig, rigtig mange beskeder fra skoler, som har projekter og gerne vil interviewe os eller gerne vil stille spørgsmål. Og det er jo mega fedt. Og jeg må indrømme, jeg har også svaret på rigtig mange spørgsmål. Og det vil jeg faktisk rigtig gerne. Hvis jeg har tid til det, så vil jeg gerne. Problemet kan være, hvis jeg får rigtig, rigtig mange af de her, så er det bare helt umuligt for mig at få svaret på alle de spørgsmål, som de gerne vil have svar på. Men jeg synes, det er mega fedt, at eleverne sidder og tænker, ej, vi skal da spørge familien Mønster. Det er virkelig fedt. Vi får også vildt mange beskeder vedrørende fødselsdagshilsner. Det er både forældre og det er søskende, der skriver. Det er også bare virkelig sødt. Men igen, jeg får så dårlig samvittighed, når jeg nu ser sådan en, hvor der står, at det er bare hendes allerstørste ønske. Men det er bare umuligt for os at lave fødselshilsner til alle. Så får vi også nogle spørgsmål, hvor vi har købt Nayas tøj, eller hvor vi har købt Nayas sko. Sågar hvor hun bliver klippet henne. Og der er også nogen, der skriver til os på deres egen vegne, at de gerne vil have en fødselshilsen. Det synes jeg også er mega sødt. Og det her, det er godt nok en konfirmationshilsen. Og dem får vi ikke så mange af lige nu, men når det vil være konfirmationstid, så vælter det ind med folk, der ønsker en konfirmationshilsen. Okay, der er faktisk endnu flere beskeder, end dem jeg lige har vist jer her. Så I kan nok se, at der kommer virkelig mange beskeder hver dag. Prøv at forestille dig, at du kommer hjem fra din skole, eller kommer hjem fra dit arbejde. Så skal du lige læse 30 beskeder. Lave 6 videohilsener, svare på 5 spørgeskemaer og dele 3-4 opslag, og det er hver dag. Det er umuligt, og det er virkelig nederen, at vi ikke kan opfylde alle jeres ønsker.
Og nu skal I også huske, at det jeg lige har vist jer nu her, det er jo egentlig kun været nogle beskeder, som jeg har fået. Nogle af dem var til Naja, men de havde skrevet til mig. Men lad os lige prøve at finde ud af, hvor mange beskeder resten af familien har fået bare i dag. Det kommer her. Jeg har lige været inde og se, hvor mange der har efterspurgt en hilsen i dag. Jeg kan se, at der er 50, der har spurgt, men jeg har ikke tid til at lave dem alle sammen. Det vil tage nok måske 2 timer at lave dem, og jeg har ikke engang 2 timers pause i dag, så jeg ved ikke lige, hvornår jeg skulle få tid til at lave det. Så det er meget svært at nå dem alle sammen, så jeg har egentlig valgt at sige, at jeg faktisk ikke gør det, fordi der er så mange, der spørger efter hilsener. Selvom det lyder som om, at det er super nemt lige at lave en hilsen, og det er det også, men der er virkelig mange, der spørger, og så er det ikke så nemt, fordi så tager det rigtig lang tid at lave alle de hilsener. Altså, don't mind my hat. Jeg har i dag fået 1 henvendelse omkring, om jeg har lyst til at deltage i noget reklame. 4 henvendelser omkring, om jeg har lyst til at lave videoer til noget fødselsdag og festlige begivenheder. Og så har jeg dertil fået 2, et par stykker, men det hænger nok sammen. Henvendelser omkring, om jeg har lyst til at deltage i noget skoleprojekt med min viden og erfaring. Og det er så for uden de mails, kommentarer på både TikTok, Instagram og YouTube, jeg har fået. Så ja. Trucker, har du fået nogle henvendelser i dag? Ja, nu skal jeg lige gå ind og kigge. Ja. Øjeblik. Det kræver jo sådan, man. En fra en skole. Mm. Som gerne vil interviewe dig, eller hvad? Nej, det er noget med, at de laver et projekt, kan jeg se. 2-3 fra 3 skoler, de laver et eller andet projekt. Nå, det er vel lige meget, hvad det er for. De laver et interview med mig. Og så har jeg fået 2 henvendelser og en henvendelse på, at jeg skal lave video. Woo! I dag. Og hvad er jeg så op? 13.56. Jeg har budt efter dig, Trucker. Ja, det må man sige. Fedt. Så, men det er fint nok, men jeg er først lige kommet hjem fra arbejde nu, og jeg kom faktisk tidligt hjem i dag. Og så har jeg lige noget andet, jeg også skal lave, så jeg tænker da også lige... Men det er fedt nok, I gør det, og når vi har tid til, så gør vi det. Ja. Jeg har simpelthen fået 30 Instagram-beskeder i dag, og 15 af dem er simpelthen fødselsdagshilsner. Det er mega dejligt, at I spørger, men det er virkelig, virkelig, virkelig mange på en gang. Så I må undskylde, hvis jeg ikke lige præcis får lavet en hilsen lige til dig. Wow, det var mange. Jeg ved ikke, hvad I synes, men jeg synes, det var rigtig mange beskeder. Og hold nu op, hvor kunne det være fedt, hvis vi bare kunne svare jer alle sammen. Vi er så taknemmelige for alle jeres beskeder, alle jeres spørgsmål og alle jeres ønsker om at få en hilsen. Og vi er virkelig ked af det, hvis du sidder derude og ikke lige har fået dit ønske opfyldt. Jeg vil virkelig gerne slå fast, at vi er ikke snobber, og vi er ikke ligeglade med alle jer, der skriver til os. Grunden til, at vi ikke svarer, er udelukkende, at vi simpelthen ikke har tiden til at læse og besvare alle beskeder. Og hør her, bliv endelig ved med at skrive til os. Men lov mig, at du ikke tager det personligt, hvis vi ikke svarer lige præcis din besked. Jeg håber med den her video, at I har fået et lille indblik i, hvor vildt mange beskeder vi reelt faktisk får hver dag. Og jeg håber virkelig, at I forstår, at vi umuligt kan svare jer alle. Så herfra siger jeg bare tusind tak, fordi I så med. Håber I forstår. Og have det rigtig godt. Pas på jer selv, op for jer ordentligt, og især op for jeres mor og far. Vi ses i næste video, som med garanti er meget sjovere. Hej hej!